Okay, jeg glæder mig til at komme ud og se det her til gengæld. Det lyder til at være sådan rimelig fint. Er det ikke lige der sådan hen over træerne? Jo, men jeg tror også lige, man kunne se det. Altså, jeg håber, det er den. Det skulle det meget gerne være i hvert fald. Men altså, jeg ved det ikke. Jeg har ikke rigtig været før. Men jeg glæder mig lidt til at komme ind og se det. Har du været her før? Jeg har heller ikke været før. Hold kæft. Altså, jeg tror, det er det, vi har indtil øje. Hvad giver det væk? Huset. Hold kæft. Det skal du egentlig. Det er ikke helt ødelagt. Det ser jo større ud, end det vi lige forventede. Ja. Jeg ved ikke, at skader her. Ja, okay. I hvert fald for let. Ja, det er lige lidt losplads. Jeg ved ikke, det ligner også, at komme ind igennem der. Det er igennem alle sager. Jeg skal lige kigge ind igennem der. Ja. Er der en indgang derhen, eller skal vi bare hoppe ind her? Ja, der er ikke engang her. Jeg ved ikke, der ligger lidt glas. Det skal nok lige være lidt på. Kæft noget gammel lort. Det kommer også rimelig stort. Ja. Hvorfor var det nu, det var forladt igen her, bro? Eller i hvert fald noget af det faktisk. Men var det ikke... Det der overser lidt mere havet end den her vej. Du skal bare ned derhen. Ja, man kan også lægge noget sort træ derovre. Ja, præcis. Hvad beslutter du? Altså, jeg vil helst den her vej, men jeg vil gerne overse den der kæmpe bygning. Eller halv store bygning. Ja. Altså, den anden retning ligner alligevel bare, det var åbent. Ja. Det var nok også det, man... Du vil nok se det herfra, til helvede. Ja, okay, det er måske brændt lidt. Ja, der er ikke så meget tilbage. Ej, Ja. det teater, det er sgu da imponerende. Det står oppe endnu. En tag. Det var sådan her værelse, det skal lige... Der er sådan en halv stor værelse alligevel. Ja. Sådan lidt sjovt størrelse toilet. Bare sådan... Ja, det er lidt aflangt. Meget aflangt, faktisk. Det ligner også, der er sådan en køre der i. Ja. Det der man skal skubbe frem for at åbne. Og her ser det da lidt pænere ud også i loftet og sådan noget. Ja. Det er åbent faktisk. Det minder ikke så meget om det, vi var ude i sidste uge. Nej, det er meget. Altså, det er noget bedre stand der, og det er meget glas. Det ligner, der er nogle trapper, der går ned. Der er trapper i her. Ja. Altså, er der låst? Er det lukket dernede? Nej, der er nogen. Der er nogen dernede. Ja. Skal vi ikke lige lade ham gå derned? Jeg ved ikke, om det er sikkert dernede. Ja, jeg føler, I burde gå Jeg vil altså gerne dernede. Jeg ved, hvordan jeg har det med at komme ned og se sådan nogle heller hjemme. Jeg vil gerne dernede. Jeg tror, jeg bliver heroppe. Jeg bliver også heroppe sammen med Jeppe. Ej, lad nu være der, ikke? Ej, det... Altså, Okay, Så kan vi kan gå videre, kigge den vej, så kan I gå ned og kigge. okay. Men vi kan lige kigge herind først, og så kan I gå ned. Men jeg ved... Altså, så kan I tage ovenpå jo, efter hvis det er. Ja. Så kan vi jo... Så kan vi filme med telefonen eller sådan noget. Ja. Tænker jeg næsten. Det minder lidt om det der... Altså, det hotel, vi var i Tyskland, da det var for 3 dage siden. det gør det virkelig. Det er rigtig skummelt herinde. Ja, det er lidt mere nøj. Det er det. Der står, at det brændte ned i 84, men at der var et dødsfald under branden, som man aldrig fandt livet af.
Så det kan godt være, det er derfor, du synes, det er lidt mærkeligt her. Vi går herned, og så... Ja, vi filmer, og så... Ja. Du skulle heller ikke have en lommelygte med så. Nej. Vi vil se lidt dernede også. Husk, at I så optage på telefonen eller sådan noget, så vi har noget klip dernede fra os. Ja, det kan jeg fast. Okay, perfekt. Jeg er godt nok glad for, at jeg ikke skal med ned med dem. Ja, der har ikke nogen grund til at skal ned i det i kælderen. Nå. Skal vi gå videre herovre? Ja. Det skulle da alligevel halvgammel noget. Der skulle da ikke alt for meget nu. Det tager godt nok lidt. Kan du lige holde min telefon? Jeg skal lige tage handsk på. Ja, kan vi. Vil du have lommelygten så? Ja, jeg kan tage lommelygten. Jeg tror, der er en gang derhen. Hvor? Altså den her hen? Nej, Herhen? Det er... Ej, prøv lige at overveje, så skal vi rundt på sådan en 90 graders hjørne. Er der... Ja, det går lidt klamt. Ej, jeg synes, vi skal ned ad den gang der. Ja. Jeg synes, vi skal ned ad den. Det synes jeg. Men jeg ved ikke, om det er bagvej. Jeg ved ikke også. Sådan. Ja, Axel. Axel, det er ikke du er sjovt. så sjov, Axel. Ja, nej, Det er ikke okay, Axel, det er ikke Axel. Det er ikke... Gunnar! Christian! Nej, for... Hvad skete der? Hvad skete der? Nej, ikke løs op, ikke løs op. Fuck, hvad er det? Waiting for connection. Fuck, boy. Nej.